Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme et fødselsdagsgave haul, fordi jeg fyldte 18 år i weekenden, og what the sindssygt, jeg er allerede 18 år. Ja, den her video er blevet efterspurgt et del gange faktisk, og så tænkte jeg egentlig bare, at jeg vil lave den. Og den her video er selvfølgelig overhovedet ikke for at prale, men jeg har fået sindssygt mange ting. Så I skal overhovedet ikke tage det som pral eller noget som helst. Jeg gør det egentlig mest for jeres skyld, også fordi jeg selv bare virkelig godt kan lide at se sådan nogle videoer, fordi det giver en masse inspiration til, hvad man selv kan ønske sig at købe osv. Men jeg tænker egentlig bare at hoppe ind i videoen hurtigst muligt, så jeg kan nå at komme alle tingene igennem. Jeg er i hvert fald super glad for alle gaverne. Så det første jeg har fået, det er et par sko fra min mor og hendes kæreste. Og det er sådan et par, hvad kalder man det, laksko. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Jeg synes bare, at de er herre fede, og jeg har bare sådan virkelig længe ønsket mig sådan her, fordi jeg føler ikke, at jeg har nogle pæne sko og sådan noget. Jeg har faktisk egentlig ikke ønsket mig dem i fødselsdagsgave, men jeg fik dem, og det synes jeg egentlig bare var en mega god gave. Altså jeg er sådan virkelig glad for dem. Også fordi jeg selv er mega nice til at købe sådan nogle her, så det kunne ikke være en bedre gave, og jeg er så glad for dem. Men de er fra Vagabond, og ja, mega fede, synes jeg. Og af dem der fik jeg også en toilettaske fra Day, og det er den her sådan puderfarvet en, hvor der egentlig bare er en sort lynlås i, og ja, det er egentlig bare en toilettaske fra Day, og jeg har bare super meget ønsket mig en toilettaske. Af min storebror og hans kæreste, der fik jeg to ting, og den første ting jeg fik, det var denne her t-shirt fra Nørregård på Strøget, og jeg synes den er så fed, mand. Jeg havde ønsket mig en i grå, og så fik jeg den her i grå og med blå striber på, og jeg synes, den er mega cool. Altså, jeg er virkelig glad for den, og jeg synes bare, den er mega fed. Jeg elsker bare Nørregård på Strøget. Jeg tror, jeg har en 4-5 t-shirts derfra eller sådan noget nu, og jeg synes bare, jeg kan ikke få nok af striber. Seriøst, jeg går bare virkelig tit i striber, og ja. Den er så fin. Jeg er virkelig glad for den. Og dem var jeg også så heldig at få mig et par løbesko fra Nike, og jeg har bare ønsket mig de her så mega længe. Jeg ønskede mig også julegave, og prøv lige at se dem. Ja, de er cool, mand. Jeg synes, de er mega fede, og sådan, jeg elsker bare, når løbesko eller sådan træningssko bare er en helt anden farve end sort. Jeg glæder mig så meget til at bruge dem. Og af Preben, altså min mors kærestes sønner, plus den enes kæreste, Martin, Palle og Line, der fik jeg en kop fra Royal Copenhagen, og det er egentlig bare sådan en kaffe-te-kop. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Nu skal jeg lige se, om jeg kan den. Den her kasse. Men den ser egentlig bare sådan her ud, og det er bare en hvidriflet tallerken. En kop, hvor der er en undertallerken med. Underkop. Nej, hvad hedder det? Hedder det en underkop? Nej. Undertallerken. Kop med underkop. Hvad hedder det egentlig? Okay, det er en kop med en lille tallerken under. Ja, super. Og den er bare hvidriflet, og den er mega sød. Yay! Så kan jeg snart flytte hjemmefra, folkens. Og om lørdagen, på selv min fødselsdag, der holdt jeg fødselsdagsfest for alle mine venner fra klassen og nogle venner fra Aalborg Garden. Og af to fra Aalborg Garden, der fik jeg en biograftur for to. Og så tror jeg faktisk, der er popcorn og drikkevarer med. Top dollar af min morfars. Nu skal I høre. Min morfars bror og hans kone. Det er min mors tante og onkel. Erik og Susanne, der fik jeg et gavekort til Nørregård på Strøget på 300 kroner, og jeg glæder mig så meget til at købe en ny t-shirt også, med striber, selvfølgelig. Ej, jeg synes bare, at Nørregård på Strøget, de har nogle fantastiske t-shirts, og de er bare så basic og så rare og så dejlige herpå, så jeg er mega glad for at få et gavekort dertil. Det kunne ikke gøre bedre. Jeg er super glad for det i hvert fald. Og så har jeg også været så heldig at få en gave fra Nikolaj Sommer farfar og hans farmors søster Ulla og hans far. Der har jeg fået to kopper fra Royal Copenhagen, men jeg har simpelthen valgt at bytte dem, fordi at jeg havde så mange kopper i forvejen, og jeg havde egentlig bare lyst til noget nyt. Så jeg byttede til den her kæmpe skål, og jeg tænkte jeg egentlig bare sådan, ja, der kan sgu da være lidt af hvert her i. Det finder vi da bare ud af. Men den er i hvert fald crazy flot. Jeg er sådan virkelig glad for den. Og fra nogle veninder fra min klasse, der fik jeg den her blomst fra IKEA, og den er så flot. Det er en aloe vera blomst, hvor der er sådan en potteskjuler med til. Og den havde jeg egentlig bare ønsket mig. Yay! Jeg var faktisk i IKEA på min fødselsdag for at købe nogle puder og nogle blomster. Og jeg havde faktisk ikke købt den her blomst, selvom jeg havde ønsket mig den. Jeg var sådan, jeg købte nogle ting, jeg havde ønsket mig. Det var fucking dumt. Fordi jeg fik også et pudebetræk fra dem, men jeg havde allerede købt det pudebetræk. Dumt i det savkår. Men jeg er i hvert fald super glad for den her. Altså, jeg synes bare, den er så flot.
Og af mine bedste veninder fra min klasse, som er Leo, Camilla, Clara og Alberte, der fik jeg nogle ting. Og jeg fik først den her trøje, som er sådan en high-neck. Det er bare sådan en helt almindelig sort t-shirt, som er fra Pieces. Og der er det en størrelse ekstra small. Jeg havde først fået den i small, men jeg byttede den til ekstra small, fordi jeg ville have den i lidt sådan lidt slimmere model. Men jeg synes i hvert fald, den er mega fed. Jeg elsker virkelig sådan high-neck. Og så har jeg også fået nogle cremer af dem, og jeg har fået en hånd- og neglecreme og en body lotion, og det havde jeg egentlig bare ønsket mig, fordi jeg sådan står altid og mangler body lotion. Og så var jeg så mega heldig at få en læbestift fra MAC. What? Jeg har mange læbestifter fra MAC efterhånden. Ja. Men, wow, jeg havde ønsket mig en rød læbestift. Jeg tror aldrig, jeg har gået med rød læbestift i mit liv sådan rigtigt. Så nu tænker jeg, at nu skulle det satme være. Jeg skulle satme prøve en rød læbestift nu. Jeg synes, den er så fed, den her. Og den er i farven Russian Red. Og er i finishen mat, så jeg har ikke engang prøvet den endnu, men jeg glæder mig super meget til at prøve den. Den er så fin, og ja, jeg kunne ikke være lykkeligere. Altså, det er virkelig de bedste gaver. Mm. Og så er en af mine andre venner fra Garden, der fik jeg en aloe propolis creme fra det der Forever Living, tror jeg det hedder. Og det er egentlig bare sådan en body lotion, tror jeg, og den dufter crazy godt. Hvad sker der, den er god? Jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den. Og er min bedste ven Frederik, som I har set på kanalen før måske, hvis ikke I er nye. Og af ham der fik jeg en toilettaske fra Day. Og det mindede mig om den, jeg har fået min mor og hendes kæreste. Så derfor var jeg inde og bytte den i dag til de her to ting. Og det er også fra Day. Og jeg købte sådan en stor make-up pung, vil jeg kalde det. Hvad er det egentlig? Det er vel også en toilettaske af en slags, men jeg vil nok bruge den til make-up, når jeg sådan skal have meget make-up med mig, når jeg rejser og sådan noget til København og sådan noget. Så det er ret fint, jeg har fået købt mig det i stedet. Jeg er i hvert fald super, super glad for det. Det er et must for mig at have, fordi jeg har bare så meget på mig altid. Men så købte jeg den også i en lille størrelse, og det er også fordi, nogle gange, når jeg rejser til København, så har jeg jo ikke så meget med, hvis jeg ikke skal med sådan den weekend sådan rigtigt, så det er rart også med en lille kosmetikpung, så den er jeg glad for i hvert fald. Det er en super, super, super god gave, jeg har fået af ham. Og af tre andre skønne piger fra Aalborg Garden, Katrine, Sabrine og Amanda, der fik jeg en mega, mega, mega fin gave. Det første, jeg fik, det var denne her parfume fra Lacoste, og jeg ved faktisk ikke, Pure El et eller andet Natural, tror jeg den hedder. Den dufter bare sindssygt godt. Altså, den dufter virkelig, virkelig godt. Den dufter bare sådan rigtig naturligt og rent og ja, jeg er fan. Virkelig, virkelig fan. Og så havde Katrine og Sabrinas mor været i gang med at sy denne her til mig. What? Den er nuttet. Og dertil hørte der også en stav her med, fordi jeg jo er tamponjør i Aalborg Garden. Og det her, det er sådan uniformen på Aalborg Garden. Og så er det så især tamponjørens uniform, altså min uniform, hvor det er, den har det her blå bånd på og nederdel og den er så flot. Det er sådan lidt en efterligning af Kai Bojesen, hvor den sådan kan hænge og sådan noget. Jeg synes i hvert fald, at den er, ej, det er simpelthen verdens bedste gave. Den betyder så meget for mig, den her gave. Altså, jeg kan slet ikke beskrive det. Den, ej, det rørte mig bare virkelig meget. Det var sådan en mega god gave. Og så har jeg fået en sindssyg gave, som jeg bare har ønsket mig sindssygt meget. Og det er fra Prebens mor og hans bror, samt kæreste og Liv, datter. Da jeg har fået denne her sweater fra Kenzo, og jeg tænker nok, fuck, den er blå. Den er mega blå, den er mega cool. What, jeg elsker den. Den er så, jeg har ikke ord for det, den er så fed. Altså, min mor hun var sådan, hvorfor ønsker du dig den, den der pisse grim? Den er da ikke mega grim, den er mega kedeligt bare med en grå Kenzo sweater eller sådan noget. Det, ja. Hvis man skal have en Kenzo-sweater, så køb dog en, der skiller sig ud. Altså, Kenzo, det er jo et mega fedt mærke, så det skal bare skille sig ud, synes jeg. Jeg synes i hvert fald, at den her, den er herrefed, og jeg glæder mig så meget til at få den i brug. Den er, ej, jeg kan slet ikke beskrive, hvor glad jeg er for den. Den er bare så flot. Yes! Og af min kæreste Nikolaj, der var jeg så heldig at få sådan en pung her fra Liebeskin Berlin, og det er en mega fin pung. Jeg har virkelig ønsket mig en pung længe, så det har ligesom, ja, ønsket mig, altså er der sedler hernede, og så kan man egentlig bare have kort og så videre, og mønter, og ja, det er egentlig bare en ret stor pung, og
Det har jeg egentlig bare brug for. Jeg havde ikke rigtig nogen punkt før, så... Jeg er i hvert fald super glad for, at den er sådan mørkeblå, og den er bare mega cool. Jeg er i hvert fald super, super, super glad for den. Og som en ekstra gave, der fik jeg denne her Kobus fra Bay Lassen, og den er også bare mega fed. Mega, mega cool, og sådan... Ja, jeg er virkelig glad for den. Og så fik jeg også det her lys her fra noget, der hedder... Skandinavisk, tror jeg. Og det er den, der hedder Fjord, og jeg tror, det er fordi, det er sådan forskellige dufte. Den dufter ikke af fjord, eller hvad man siger. Men den dufter bare virkelig godt sådan rent. Så ja, det er sådan duftlys, så jeg er bare mega glad for de her gaver, Nicolaj. Det var nogle virkelig, virkelig fine gaver. Jeg er sådan virkelig glad for dem i hvert fald. Og det allersidste, jeg vil vise jer, det var nok det, jeg havde ønsket mig allermest. Altså, det er så vildt, at jeg har fået den. Men det er simpelthen denne taske her fra Zadiget Voltaire, og den ser sådan her ud. Jeg har ikke ord for den. Altså, jeg synes bare, den er... Se den bare lige. Den er sådan mørkeblå, og så har den de her frynser, eller hvad man kalder det. Og så har den tre rum. Et bagpå, et i midten og et foran. Og jeg synes bare, den er så fed. Og så har den sådan dødningehoveder her. Ja. Jeg kan ikke beskrive det. Jeg er så glad for den. Og den har jeg fået af min mormor, morfar og min moster. Og hendes mand og børn. Ja, jeg er virkelig, virkelig glad for den taske. Jeg har sådan virkelig ønsket mig en Zadiget Voltaire-taske længe, og så fik jeg en. Så det er virkelig vildt. Ja, den er så flot. Men ja, det her var egentlig bare alle mine gaver. Jeg håber, at I nød at se med. Jeg synes i hvert fald, at jeg har fået nogle sindssygt fede gaver. Altså, jeg er så taknemmelig for dem. Og det kan godt være, at I tænker, at jeg har fået sindssygt mange gaver. Det synes jeg virkelig også. Jeg har fået crazy mange gaver og dyre gaver. Altså, det er helt vildt. Jeg er i hvert fald mega taknemmelig for dem alle sammen, og jeg synes bare, at de er så fede alle sammen. Men jeg håber egentlig bare, at I kunne lide at se med i den her video, og give meget gerne videoen et like, hvis du kunne lide den, og skriv meget gerne, hvad du synes om den. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!